Det her, det er faktisk centrum af Isuvik. Derovre, der er sådan lidt shopping. Centrum af Isuvik. Det ser noget pænere ud i centrum alt sammen, end det gør jeg ude for byen. Jeg ved ikke, om det her det er. Jeg tror, det er et vandtårn. Og så står der selvfølgelig Isuvik på toppen deroppe. Reibo, han fortalte mig i går, at der er meget forretningsforbindelser. Russiske forretningsforbindelser her i Letland. Og under kommunismetiden, der byggede russerne faktisk alt det, vi ser her, i deres stil. Så det er ikke så meget forskel på Rusland. Baltikum og Rusland, der er ikke så meget forskel, fordi alt er bygget i samme stil, som det var under kommunisttiden. Yes.